Altså i dag den 14. januar 2015, klokken er ved at være 7:30 om morgenen. Og jeg sad lige og havde en samtale med mig selv, så tænkte jeg, at jeg lige ville optage det, så det vil give mening. Men det er noget, jeg har tænkt før, og det er noget med, at man, hvis man ligesom vil skrive digte eller noveller eller et eller andet, altså skabe noget litteratur, så er det meget vigtigt, at man ligesom bevarer sin egen skævhed på et eller andet plan. Fordi jeg har oplevet lidt, jeg var nede på, nu går jeg ud på Københavns Kunstskole. Jeg kom ikke lige derned her mandags, fordi jeg sov over mig. Det gik fuldstændig galt, så jeg altså ligesom jeg skal møde klokken 5 om eftermiddagen, og så sover jeg over mig. Hvordan er det muligt? Men det er åbenbart muligt for mig. Så, men det kan være, det understøtter min pointe, jeg prøver at nå frem til. Men altså, når jeg har været dernede, så er der nogen, hvor jeg ligesom har lagt mærke til, at de ligesom, altså nu er det, jeg går på mit 4. hold, og hvert hold eller modul varer 6 uger. Og så har jeg lagt mærke til, at der er nogen sådan på tværs af de der moduler, der ligesom har læst de samme bøger, eller de er i gang med at læse de samme bøger, eller de er i gang med at dyrke de samme forfatterskaber. Og der er også mange af de samme bøger, der bliver anbefalet. Jeg er jo enig i altså den der idé med, at folk de læser de samme bøger. Men jeg tror bare, at der hvor man skal gøre oprør, ikke? Det er man så netop ikke bare skal sidde og læse alle de samme bøger, som alle de andre læser. Man skal have læst det, man skal have det på plads. Men så skal man også ud og dyrke noget andet. Man skal ligesom gå på opdagelse og finde noget, som de andre ikke rigtig læser. Eller man skal ligesom finde noget, der kan gå hen og blive nogle esser, man har i ærmet. Et eller andet, man kan dyrke, som de andre ikke gør. Så man skal ligesom dyrke de der skæve sider på et eller andet plan. Og man skal heller ikke være bange for ligesom at dyrke det. Det prøver jeg da i hvert fald. Altså, jeg prøver ligesom at læse nogle bøger, så tyser jeg ned. Jeg taler ikke så meget om at læse det, men altså... Og det gør jeg så alligevel. For eksempel har jeg lige hørt Ringenes Herre på lydbog. Altså, det synes jeg kraftedeme var godt. Altså, Ringenes Herre for mig, det var virkelig godt. Det var sådan... Også Hobbiten, så det var 63 timer, hvor jeg bare lå og lyttede til det der mesterværk der. Men det var ikke lige frem, fordi at man, altså, hvis man skriver en roman, der er inspireret af Ringenes Herre, så kommer man nok ikke lige frem ind på forfatterskolen, fordi der skal man skrive litteratur, ikke? Det er jo ligesom det højkulturelle, ikke? Det højkulturelle, det der, det fornemme, hvor man er lidt præsentiøs. Nu har du også læst James Joyce, ikke? Så sidder man i en lille rundkreds og taler om det, ikke? Så man skal ligesom passe på med det lavkulturelle. Men det der, hvor min påstand er, at man godt kan få noget ud af det, og man med god samvittighed kan kaste over alle de der lavkulturelle ting. Man kan sagtens sidde og høre Ringenes Herre for eksempel, eller sidde og se helt vildt meget Teenage Mutant Ninja Turtles for eksempel. Eller for mit vedkommende Hundehvalpen Silver, en japansk tegnefilmserie, som jeg har set, jeg ved ikke hvor mange gange, det er nok noget af det, der påvirker mig mest i mit liv, ikke? Men altså, jeg mener alle mulige, sådan noget, som ikke er sådan fint, vel, men som er sådan nogle små diamanter. Andre synes, det er sten, men for en selv er det diamanter, og det er det, ikke? Altså, så selvom andre siger, det der er sten, det der det er ikke fint, eller sådan et eller andet, så skal man bare mærke efter, og selv få øje på, hvad er det, der har værdi for mig, og så skal man ligesom gå ind og gøre brug af det. For eksempel interesserer mig rigtig meget for surrealisme og ekspressionisme, så der er jeg gået ind og dyrket rigtig meget der. Jeg nærmest kalde mig selv for en mester, men det er jo ikke. Man skal øvelse gør mester, og mesteren øver sig. Så det er heller ikke, fordi man på et eller andet tidspunkt, så man læser nok bøger, så behøver man ikke læse mere. Altså, man skal blive ved med at læse, og blive ved med at ligesom prøve at forbedre sig. Så nogen, der banker. Folk bliver vrede over, at jeg taler så højt. Det bliver virkelig brændt ud, det er helt vildt. Nå, men hvad så? Det der med litteraturhistorien, det skal man have på plads. Og selvfølgelig, når folk anbefaler nogle bøger, så er det også en god idé at læse det. Men man skal jo ikke bare kun læse det, som alle de andre læser. Fordi at alle de der skæve ting, også i ens egen personlighed, hvis man har en skæv personlighed, så skal man jo ikke skjule det. Fordi det er nu engang det, man har brug for, når man ligesom skal etablere sig, tror jeg. At det er netop det, der adskiller det, man skriver, og den man er for andre. Det er netop det, der den sidste ende trækker op, tror jeg. Så altså, man kan godt sige, ham derovre, han er virkelig klog, ikke? Han har lige fået udgivet den her bog, så man må hellere prøve at gøre det samme. Men man ikke rigtig gør det på den måde. I virkeligheden, så vil man bare gerne skrive noget andet. Men så skal man skrive det andet. Man skal jo ligesom gøre det, som man selv virkelig har lyst til. Og så kan man ligesom sige, ham der, han er kraftedeme klog. Og så har man lyst til selv at være klog. Men jeg sidder sgu ikke og læser alle de der fagbøger om litteratur, og jeg sidder ikke og skriver om altså sprogteori i mine digte. Det gør jeg ikke, det interesserer mig ikke. Jeg kan bedre lide altså noget
noget der er sådan følsomt, og noget der er fuld af fantasi. Og så for mit eget vedkommende, så var det ligesom, det skulle gå op for mig, at jamen, jeg kan ikke skrive de der kloge ting, for jeg er sgu ikke særlig klog. Men ham, den kloge dude, ikke? Han er jo fuldstændig fantasiløs. Så det er der, hvor jeg slår til, ikke? Fordi jeg har virkelig en syg fantasi, og jeg kan finde på alle mulige mærkelige ting. Og så er jeg også ligesom det følsomme, så kommer det ind i mine digte, og får lov til at tage plads. Så det er ligesom det, jeg kan bidrage med til litteraturhistorien, ikke? Jeg kan bidrage til litteraturhistorien ved at gøre det, som de andre ikke kan, og det de andre ikke tør. Ikke? Der var også rigtig mange, der sidder med skælvende hjerter, og så kigger de rundt og siger, hov, vi skal alle sammen skrive kloge digte, så må jeg hellere prøve at gøre det. Ikke? Og, altså, i stedet for at skrive hjertesmertedigtene, jamen så skal jeg nok gøre det. Så skal jeg gøre det for os alle sammen. Så skriver jeg de digte, som der er ingen andre, der har lyst til at skrive. Fordi det er det eneste, jeg kan, og så er det ligesom det, jeg er nået frem til. Et koffeinfri kaffe. Jeg tør ikke rigtig eksperimentere med kaffe med koffein af frygt for, at jeg ikke kan sove. Ja, jeg tager skade på mig selv. Nej, det er ikke det, jeg tager vare, som jeg værner om mig selv. Ej, det må vi se. Men ja, det var egentlig bare det, jeg ville sige, tror jeg. At det netop de skæve ting, som man skal dyrke. Og så er der ligesom om, at hvis der er sådan en motorvej, eller sådan en eller anden en primær bred vej, hvor de fleste kører ned, ikke? Så skal man lige overveje, jeg har sgu ikke bilen til det her. Jeg tror, jeg lige kører ind i skoven i stedet for. Hvorfor skal jeg køre bil? Jeg kan også bare gå gennem den her skov. Og så har alle de andre travlt med at nå frem til det samme sted. Og så opdager man et eller andet helt fantastisk ud i den der skov. Det er bare et springvand, hvor kreativiteten, inspirationen bare fosser ud, og man drikker, og så begynder man bare at skrive de vildeste digte. På grund af inspirationsfloden, ikke? Og som ingen af de andre opdager, fordi de kører løs, fuldstændig ensporet. Så jeg suger til mig af inspirationskilder fra alle mulige forskellige steder, og så blander det sammen til min egen personlige alkemi, ikke? Og skaber min egen ting, som forhåbentlig ikke eksploderer. Selvfølgelig, det skal sgu også eksplodere en gang imellem, så længe man ikke dør af det. Altså, man skal ligesom blande det, og så finder man på noget selv.